Så fortæl lidt om det, Rasmus. Yes, vi har en ordentlig bombfyrværkeri her. Jumping jacks, heksehyl, alle størrelser. Lidt hygge. Ja, sådan lige lidt hygge, en del container. Du er lige nødt til at... Der er ikke vodka nede. Hallo, vi skal op på. Vi skal op stå deroppe og se, hvad der sker. Hvad laver jeg? Var det jeg, der skulle helt til? Og vi tror, vi kommer lidt mere ud i, hvad er det, vi ser her. Vi skal skyde batterier herinde. Ja, det havde jeg faktisk godt tænkt på. Og så tager vi også lige et dejligt lille batteri her. Ja, men hvor er den, når man starter? Læg den lige her, læg den lige her. Ja, værsgo. Mathias, hvad for og nu skal I fandme passe på, for det er nogle banditter. Mathias, hvad for bakke vinderne? Hallo, jeg har noget med her. Derfor vi skal passe lidt på. Jeg tror, jeg har en batterier her. Kan du tænde begge dele på en gang? Ja, jeg tror. Jamen, jeg har en flaske. Okay, jeg stiller mig herhen. Du skal længere væk, som du tror. Vi er stadig i gang. Vi er 1 minut in game. And this was the big final!